Ja, og vi slutter med vejret i morgen, for det bliver stort set som i dag. Let skyet med op til 20 grader varme. Nattemperatur omkring 4 grader, og vinden bliver svag og vil komme mest fra øst. Og så slutter vi med billeder fra Nørresundby, som i dag fik sin egen nærpolitistation. TV Nord har ikke mere på programmet i aften. Vi er tilbage i morgen kl. 19:28. Rigtig god aften med TV2.